Jeg hedder Vivi, og jeg er frivillig vært i vores nye frivillighus på Blegdamsvej. Jeg har været frivillig i 50 år og stort set beskæftiget mig med alle de aktiviteter, vi har i Røde Kors i Danmark, både centralt og mere lokalt. Og da der blev en mulighed for at blive frivillig vært, så tænkte jeg, det er lige noget for dig, Vivi. Fordi det giver en mulighed for stadigvæk at bevare kontakten til det centrale arbejde og til de centrale medarbejdere, som jeg jo holder lige så meget af som alle de frivillige. Så derfor meldte jeg mig til det, og det har jeg bestemt ikke fortrudt.